Hej Second Chance folk, som er forsamlet i Valby i dag. Jeg hedder Signe Møller, og det er mig, der er grundlægger af 100% til børnene, og jeg er rigtig glad for at få en lejlighed til at sende jer en hilsen, om end på video i dag. Vi er nødt til at optage en video, fordi at jeg ikke er hjemme på lørdag, hvor arrangementet løber af stablen. I dag er det tirsdag den 22. juni, og i morgen tager jeg på ferie for første gang i 2,5 år, siden jeg startede den her organisation. Det er meget tiltrængt at komme på ferie for mig. Siden den her idé om 100% til børnene blev undfanget, så har jeg tænkt og sovet og drømt 100% til børnene non-stop. Og det gør jeg jo for så vidt stadigvæk, men nu vil jeg altså prøve at koble lidt fra og komme ud og hente noget inspiration fra andre steder i verden, før jeg vender tilbage til arbejdet igen i slutningen af juli måned. Ja, vi skal se et par film om et øjeblik, og den ene er en reklame, som jeg valgte at lave i samarbejde med Arbejdernes Landsbank for cirka et år siden. Jeg tænkte rigtig meget over, om jeg skulle lave den her reklame eller ej. Jeg havde ikke lyst til at være sådan en, hvilken bank tænker du på nu type. Men på den anden side, så kunne jeg jo rigtig godt bruge en stærk samarbejdspartner, der kunne støtte op om det arbejde, som jeg laver i Kiburani og Mombasa nede i Kenya. Så efter mange lange overvejelser besluttede jeg mig for at gå videre med den proces. Og det resulterede altså i en reklamefilm, som jeg synes er blevet rigtig god, og som på alle mulige måder har gjort den forskel for organisationen, som jeg håbede den ville, og fortsat gøre det. Så man kan sige, at banken får lov til at læne sig op af 100% til børnenes værdier, og så længe de gør det, så får vi også noget ud af det, altså organisationen og sponsorerne, og i sidste ende børnene, som vi hjælper. Så det har været rigtig godt samarbejde, og filmen den handler sådan set om, altså hvordan det har været at starte 100% til børnene op, og hvad det er for nogle ting, som jeg har måttet ændre i mit liv for at kunne arbejde med det, som jeg arbejder med i dag, for at kunne hjælpe de her børn. Og hvad er den anden film for noget? Den anden film er lavet af en ung fyr, der hedder Cristoforo Gaetani, som er en italiensk gut, der kom ned til mig i Mombasa med sit kamera og 2 fotografer, og fulgte mig i mit arbejde i Kenya i en periode. Blandt andet filmede han 24 timer, som jeg tilbragte på lossepladsen i Kiburani, hvor vi arbejder, og hvor mange af de børn, som vi hjælper, kommer fra. Og det er med i filmen, og så er der lidt billeder fra det projekt, som vi så har startet ved siden af lossepladsen. Vi har en skole og en sundhedsklinik, som kører. Ja, den viser det arbejde, jeg laver, eller organisationen laver i projektlandet i Kenya. Hvorfor skulle de her mennesker på lossepladsen have en second chance? Det er der rigtig, rigtig mange grunde til, at de skulle. Der er rigtig mange slumområder i Mombasa, der er rigtig mange fattige områder, og alle har det mere eller mindre skidt, er mere eller mindre dårligt stillet. Men jeg vil da sige, i særdeleshed, de folk, der bor på lossepladsen og i og omkring lossepladsen, alle lever jo af lossepladsen, også selvom de bor i området omkring, altså de bliver virkelig behandlet som skrald. Regeringen har poliovacciner og HIV-medicin, som de skal komme ud med, og som skal være gratis. Det gør de ikke, medmindre vi presser dem til at gøre det. Kiburani bliver bare glemt. Hvis der foregår kriminalitet eller andet, folk bliver slået ihjel, jamen, så er det derude, ligene bliver kastet, og vores børn, der snubler over dem om morgenen. Fordi at det er sådan et sted, hvor ingen alligevel kommer eller bekymrer sig om, eller gider at være. Så det er bare sådan et skraldested. Og så synes jeg generelt, mennesker, der bor på lossepladser, der er ikke rigtig nogen store organisationer i verden, der gør noget for at ændre situationen på lossepladser. Det er jo også virksomhederne i landene lokalt, og alle dem, der kreerer skraldet. Og i Afrika er det jo også os fra Europa, der sørger for, at der er rigtig godt gang i skraldelossepladserne i Afrika. Der er rigtig mange, der gør, der prøver at hjælpe, altså ved at give dem mad og vitameals og compact meals og hvad de alle sammen hedder. Men der er ikke nogen, der prøver at gøre en bæredygtig eller langsigtet forskel og prøve at ændre situationen for folk, der er på lossepladser. Så alene af de årsager synes jeg helt sikkert, at børnene og familierne på lossepladsen i Kiburani hører under den kategori af mennesker, der virkelig fortjener en chance mere.
Men et er, at du synes det, altså, men altså, nu er det dit liv at lave det her. Hvordan fandt du ud af, at det skulle være det? Altså, jeg havde jo to udgangspunkter, da jeg startede i 2007 med overhovedet at tænke alle de her tanker. Og det ene var, at jeg havde mødt de her børn på Lossepladsen, og jeg havde prøvet at få nogle andre organisationer til at hjælpe derude, og det var der ikke nogen, der ville. Og så havde jeg det sådan, jeg følte et behov og en pligt til at gøre det selv. Og det andet var også en ambition om at prøve at skabe en anderledes NGO her i Danmark og i verden, en NGO med mere gennemsigtighed og i det hele taget skabe noget dialog om gennemsigtighed i hjælpearbejde i dag. Og jeg mener, det er muligt at prøve at skrue tingene sammen på en anderledes måde, end den traditionelle NGO-tanke ofte er. Og det vil altså sige, at jeg har valgt at skille tingene ad fundraising-mæssigt og donationsmæssigt i vores organisation, så man kan donere til projekter på den ene side og administration på den anden side, og dermed altså se fuldstændig klart, hvad ens penge bliver brugt til. Men hvorfor synes du, hvorfor skulle du bruge dit liv på at lave en NGO? Jamen, jeg kan da ikke forestille mig noget bedre at bruge mit liv på. Altså, på det personlige og egoistiske plan, kan man jo sige. Altså, jeg har jo kreeret et arbejdsliv for mig selv, som jeg synes er fantastisk. Jeg får den professionelle udfordring begge steder, og jeg har den praktiske, meget nærværende, konkrete del i Afrika, hvor jeg kan se, at det gør en forskel, det vi laver, hvor jeg er i kontakt med børnene og de voksne og de familier, som vi hjælper, og hvor vi hele tiden udvikler os, og der sker nye og spændende ting. Og så har jeg det privilegium, at jeg også kan komme hjem til Danmark og arbejde med organisationsudvikling og fundraising og PR og få lov til at komme ud og holde foredrag og tale om de ting, jeg brænder for. Så jeg kan simpelthen ikke, altså professionelt kan jeg ikke forestille mig noget bedre. Og personligt kan man også sige, at jeg får så meget igen. Altså det jeg har fundet ud af er, at hvis det job jeg skal have, det arbejde som jeg skal lave, det som har værdi for mig. Jeg er nødt til at gøre en forskel for andre, ellers så giver det ingen mening for mig. Jeg kan ikke bare, jeg er sikkert en god sælger, men hvis jeg skulle sælge noget, der var dødt, så tror jeg ville have et problem. Ja, hvis vi skruer tiden 3-4 år tilbage, så vil jeg helt klart gøre det samme igen. Det vil jeg. Jeg fortryder ikke et øjeblik, altså der er nogle ting, jeg har lært, og hvis jeg skulle starte en NGO mere, så er der nogle ting, som jeg vil gøre anderledes. Men ja, jeg vil gøre det igen. Helt sikkert. Det har været det vildeste ride, og super stor læring. Jeg har aldrig lært så meget i hele mit liv, som jeg har lært, siden jeg startede den her organisation. Hvis alt var muligt, hvor er 100% til børnene så om 5 år? Om 5 år i en fantastisk verden er 100% til børnene har 100% til børnene fået funderet deres projekter ordentligt i Kenya, og når jeg siger det, så er det fordi lige nu der er vi rigtig gode til at levere en service, altså mad, medicin, skolegang osv. Men det kunne være rigtig fedt, hvis det fik et mere bæredygtigt aspekt, og det bliver mere langsigtet, og det bliver båret endnu mere af de lokale. Så om 5 år, der er projektet med børnene i Kiborani forhåbentlig stabiliseret i forhold til, at der ikke er nogen kriser på det land, hvor de bor. De er ikke i fare for at blive fordrevet uden varsel. Det er mulighed, der er mulighed for, at vi har lavet nogle ting, hvor forældrene kan bidrage, så de selv kan forsyne det her projekt. Vi har måske gået i gang med nogle organic gardening løsninger, vi har måske noget solenergi, og vi har måske en lille vindmølle, og sådan nogle ting i det her helt specifikke projekt. Om 5 år håber jeg også, at vi er klar til vi ligesom har en model, der virker, som vi kan sige, det kan vi tage videre til den næste losseplads. Det er altså min store drøm, at vi får lavet en model, der virker. Hvor vi kan sige, jamen det er sådan set ligegyldigt, om det er en losseplads på Filippinerne, eller i Mexico City, eller i Mombasa, Kenya. Det her, det er den måde, vi kan hjælpe dem på.